firkløver. Så gør vi det. Ja, godt nok. Okay. Så er det mig. Du har shot en firkløver, mand. Du har shot en firkløver, mand. Og det går sgu da helt. Altså, Andreas. Jeg vil nå rundt til at være det godt. Gider du godt igen? Gør det igen, hvis det bliver et eller andet. Ja. Husk at sige det der. Hurra! Det er virkelig meget. Virkelig der med, ja! Er rundgro for helvede. Jack, video. Jack, video.